Jeg hedder Bertel. Hestbjerg. Jeg bor i en lille flække, der hedder Hestbjerg. Det er meget sandet, og det betyder så, at det er velegnet til grise. Jeg startede med at have frilandsgris i 95. Det er længe siden. Så lavede vi om til økologi i 2006. Vi har bygget vores brand på velfærd og bæredygtighed i forhold til natur, miljø osv. Vores overordnede målsætning er at finde ud af, hvor godt et liv kan vi give de her fantastiske dyr, og stadig finde nogen, der gider at købe kødet. Det er der mange gode ting ved i forhold til friland, at det betyder blandt andet, at grisene skal blive ved soen noget længere tid. Vi må ikke bruge medicin. Hvis grisene, som i vores tilfælde, får lov at blive ved soen, til de ikke drikker mælk mere, så når hun ikke får så mange kuld. Så det koster noget. Det er et eksempel på et velfærdstiltag, der koster noget. Altså generelt vil vi jo gerne drive et landbrug, hvor der er en generel bæredygtighed. Og det betyder også, at vi prøver at tage stilling til recirkulation. Herunder også madspild. Vi har også et samarbejde med en stor producent af økologiske rødfrugter, Danroots, som mangler noget gødning til deres økologiske rødfrugter, så de får noget af vores grisegylde. Til gengæld får vi 30 tons af deres frasorterede gulerødder hver uge. Det betyder så, at alle søer kan få 3-4 kilo gulerødder om dagen, og alle grise, der skal vokse op og blive slagtet, de kan få 0,5 kilo gulerødder om dagen. Så det er et godt eksempel på noget recirkulering og noget, hvor vi undgår madspild. Så det, at de får en varieret kost, de får de her rødfrugter, men ikke mindst, at de får en masse motion, synes jeg vil være sandsynligt, at de sætter sig i kødet. Men kødkvalitet betyder også meget. En ting er, hvordan grisene lever, og meget motion de har fået, og hvad de har fået at spise, men også, hvad der sker efter. Vi får tørslagtet vores grise, siger man. Det vil sige, når man har slagtet grisen, så får de lov til at køle langsomt ned i et stort køleskab nærmest, hvor de hænger i halve kroppen. Og det betyder, at den taber ca. 2% i vægt, inden vi kan sælge grisen. De 2% får jeg ingen penge for. Vi vil godt give 2% af grisens vægt for at få en bedre kvalitet. Ikke mindst, når der er nogle produkter med svær på. For svær bliver bare mere sprød. Det, der er den største udfordring med at have grise på friland, som vi har her, det er, at de ikke er så glade for varme. Grise er skovdyr, så en fødestue som her, hvor solen kommer op et par uger før hun skal fare, består af et græsareal på ca. 700 kvadratmeter i gennemsnit, og et areal med træer på ca. 300 kvadratmeter. Og det betyder så, at alle vores grise kan gå i skygge inde i poppeltræerne, når det er varmt. Man kan jo se, der ligger en so derhenne inde i skyggen, der ligger en so deroppe inde i skyggen, så de vælger at gå derind. Det giver en enorm velfærd. Og være med til at skabe nogle oaser i det her land, hvor vi ikke forurener grundvandet med pesticider, og hvor vi bidrager til en fin natur og biodiversitet, det har vi det godt med. Og jeg tror også, at de her grise, de overhygger sig i den tid, de er her. Så for os betyder det meget, at vi ærligt kan sige, at de har sgu haft et godt liv.